Skulle jeg have blevet hjemme i dag, ville de måtte lægge mærke til mig. Bliver det måtte snart anderledes. Jeg føler mig alene. Hvorfor er det sådan her? Skulle jeg måske snakke med nogen om det? Skal jeg ændre mig selv? Er det mit udseende? Måske er det min personlighed. Skal jeg gøre en ende på det her? Hvad gør jeg forkert? Hvorfor sidder de så ikke hen til mig? Har jeg gjort noget galt? Kan de ikke lide mig? Burde jeg tage initiativ til dem? Vil de sige, at jeg skulle gå, hvis jeg sætter mig over til dem? Hvorfor ignorerer mig? Jeg er sikker på, at de lader som om jeg ikke er her. Burde jeg sige noget? Nej, jeg holder det inde. Burde jeg gøre noget ved det? Jeg ved, den ligger i skuret. Pistolen ligger i skuret. Skal jeg bruge den? Vil den hjælpe mig ud af det her? Vil det gøre en ende på det hele? Det er dem eller mig, og jeg vælger dem.